Hej og velkommen. Og jeg har fået en pakke, som jeg ikke har bestilt. Eller rettere sagt, jeg tror godt, hvor jeg har fået den, eller fået købt den. Den er først kommet nu, efter en måneds tid nu. Det er fra Savi, der hvor jeg også bestilte The Flash, tror jeg der. Rambo-filmene. Og den eneste jeg ikke fik hjem til sidst, det var Smallville sæson 10. Jeg fik Rambo 1, 2 og 3 hjem. Og jeg så tænker, hvor fanden bliver den anden af? Hvor bliver Smallville sæson 10 af? Den kom aldrig, så så sendte jeg en klage og alt muligt, men og det sagde, at det ville komme inden for en uges tid eller to, men nu er der gået en måned, og jeg tror, det er den. Lad os gå i gang med at åbne den. Så. Yes, der kom den. Smallville. Sæson 10. Og bagfra. Og jeg kan allerede sige, at jeg har aldrig set Smallville sæson 10. Jeg har faktisk kun nået at se Smallville sæson 9. Fordi at de kørte på Netflix på et kort periode. Og så vil jeg se alle Smallville'ene igennem. Og så nåede jeg sæson 9. Ingen gang helt færdig med sæson 9, så fjernede de Smallville. Jeg tror, jeg nåede til episode 15. Det tror jeg, det var. Og det var ikke så godt. Lad os åbne den. Som I allerede kan se, har jeg Smallville. Nej, det kan I ikke se. Undskyld, men det kommer jeg viser det lige bagefter, fordi at jeg er stor Superman-fan jo. Jeg er faktisk ikke så stor Superman-fan, som jeg har engang været, da jeg var barn. Nu er jeg mere hoppet over til Marvel, men hvis jeg skal dele op til Marvel og Superman og DC, så vil jeg sige, okay, Superman er min favorit i den sektion. Og i Marvel er det Iron Man. Vi starter lige med det inderste. Jeg ved ikke, hvad vi skal starte med. Bukletten. Du kan se, at han har den sorte jakke der. Eller den røde jakke. Bagpå. Kan man se kostymen. Det er den samme kostyme, der faktisk er blevet brugt til Superman Return. Nærmest, vil jeg næsten sige. Jeg købte den her for en, hvad fanden var det? Nu vil vi endelig have snakket om Smallville. Så købte jeg den her af min kammerat til næsten ingen penge. Jeg tror, det var 400 kroner. 500 kroner. For ingen penge, og det her, det kostede næsten 2.000. Jeg har været inde og kigge, man kan få den nu til 1.800 eller sådan noget. Og bagpå, jeg ved ikke om du kan se bagpå, som det ser rigtig fed ud. Og så er der sådan nogle huller, der er formet som en krystal, ligesom Superman udkanten. Så har han sådan nogle skulderblade. Og som I kan se her, jeg viser så ikke så meget i episode. Her ser I første disk til 8. Har vi Clark Kent, eller Kal-El, og Superman. Så har vi disk 2 med episode 7 og 12. Med Lana Lang. Og hende der kan jeg ikke huske. Men hun har også været i sæson 8 og 9, tror jeg også det var. Eller hun i hvert fald kom frem i sæson 8. Jeg ved ikke helt præcist, hvad hun var
Men jeg skal gense dem igen, når jeg får skaffet dem alle sammen. Og så har vi fra 18 til 22 med Oliver Queen. Altså ikke Oliver Queen med Arrow, med den version, med Arrowverse. Det er Oliver Queen i, hvad kalder man den? Jeg tror den hedder Earth 10. Er det ikke Earth 10? Eller Earth 09? Jeg kan ikke huske, men det er Earth, Small World Earth i Arrowverse. Og hvorfor jeg har købt det her? Fordi at det er connected til Arrowverse. Og ved du hvad, nu får vi lige lov til at se alle min samling af Small World. Så lad os starte her, og vi starter med en dansk import. Og det kommer med i to bokse. Disk 1 af sæson... Hov, det kan jeg starte med sæson 1. Disk 1 af sæson... Disk 1 af sæson 1. Og disk 2 af sæson 1. Eller boks 2, kan man sige. Og baggrunden ser sådan her ud. Ligner faktisk hinanden. Jeg skal bare lige se, om disken er main til. Ja, disken er akkurat main til, fordi det er under samme sæson her. Som I kan se her. Og her i baggrunden er der byer og sådan noget, men jeg tager ikke lige det helt ud, fordi det synes jeg ikke lige. Og her har vi disk box 2, og her har vi græsplæn, eller hans mark i Kents far, og en måne. Så man kan se, det er faktisk om aftenen. Jeg ved ikke, om der er noget specielt sådan rigtigt. Så nu tjekker jeg altså lige, for jeg tror måske, der er en... Nej, der er ikke noget specielt ud over lidt baggrund, bjerge eller sådan noget. Så hurtigt med det her. Og vi starter med sæson 2 af box 1. Og lad os se. Ja. Jeg går lidt hurtigt igennem. Og det er Soul Media, der har lavet det. Det er så det faktisk danskere, der har importet det. De har kun import sæson 1 og 2. Og her kan du se episodeguiden. Og det var der ikke i den anden. Det tror jeg faktisk, det var der ikke på. Og baggrunden her har vi hele forsamlingen og lidt baghistorie. Og her har vi sæson 2 af box 2. Det er lidt mærkeligt. Der er ingen ekstra materiale og ingenting. Og... Men her... Her er box nummer 2 og episodeguiden er her. Og det er også her, man ser Christopher Reeve. For første gang, tror jeg det er. Det er i episode Exodus, tror jeg det er. Eller Calling og Exodus. Det er de sidste episode, man ser, at Tom Welling, han kommer hen til Christopher Reeve og fortæller, at hvad er det for nogle tegn og så. Jeg vil ikke spoilere, hvis I kan se Smallville. Samme baggrund. Videre til sæson 2. Eller undskyld, 3. Danmark har aldrig, eller danskerne har aldrig lavet sæson 3. Fordi at, det tror jeg i hvert fald ikke, de har. Og her ser så box ud til... af tredje sæson. Og bagpå med ekstra materiale. Jeg elsker at se et ekstra materiale. Men jeg overvejer også at købe sæson 1 og 2 i de her format, fordi der er ekstra materiale. Og måske sælge de der danske versioner ud, fordi ja, det har jeg lyst til. Så kommer der en episode guide, og ser sådan her ud. Og jeg ved ikke, om jeg skal bladre lidt videre her. Men her er alle episode-guidene, som I kan se, og lidt, lidt billeder fra enkelt scene fra Superman, eller Smallville, og sådan lidt af hver. Og det er en rigtig god serie. Og mange siger, at det går lidt ned ad bakke i 5. sæson, eller i hvert fald fra 3. sæson, 5. sæson, og så begynder man måske at gå
lidt bedre opad, og så når man når 8, 9 og 10 sæson, så går det opad. Og der har vi Alex Ross. Nej, ikke Alex Ross, hvad hedder han? Nå, jeg glemmer. Han hedder Ross til sidst i filmen. Eller i serien. Åh, ja. Her har vi Christopher Reeve. Hvis I kan se det. I episoden, der hedder Legacy. Og det hedder han Virgil Swan. Og det er faktisk smart, at Smallville her. Og så har vi ved enkelte diske. Her har vi i hvert fald fra disk 1 og 4 og 5 og 8. Og fra 9 til 12 til 13 til 16 episode. Og vi har så fra disk eller episode 17 til 19 og 20 til 22 med ekstra materialer i special features. Nu er Martin nu ikke. Ja, har du det? Og så har jeg har faktisk også sæson 7. Jeg kan allerede sige det, men jeg har lånt den ud til en veninde. Ja, sæson 4. sæson. Og det er solen, der skinner lige ind igennem. Sådan ser 4. sæson ud. Med 6 disk og baggrunden. Jeg bliver nødt til at gøre lidt sådan her, fordi mit vindue, og jeg har en gardiner der, så det spejler lidt. Og vi åbner lidt her. Og der kommer også en lille episode guide med et andet Smallville cover ind, den tidligere. Men de står begge Smallville sæson 3 og Smallville sæson 4. Og det var faktisk her, jeg tror, at de begyndte at lave Superman Returns. Altså det er ikke connected, men nu er det connected, kan man sige. Men det er ikke samme person, men det er her, de begyndte at fremproducere Smallville, eller Superman Returns, filmen med Brandon Routh. Og har vi, Jens Nangel, hvor han også er med i Supernatural fra sæson 18, sidste sæson. I er nået til 18, det er rigtig mange sæsoner. Det, jeg tror, det er rekorden. I hvert fald, jeg har hørt, udover Power Rangers, de bliver sgu bare ved. Og Kamen Rider, hvis I også kender det, de bliver også bare ved. Det er sådan noget japansk, Super Sentai-agtigt noget. Og så, det her, jeg synes lidt også selv, det går lidt ned ad bakke. Men jeg synes, det er sjovt at se alligevel, fordi de kommer med nogle gode historier. Men også nogle historier, de gentager sig flere gange, og flere gange, og flere gange. Og nogle episoder er mere interessante end alle andre. Jeg vil ikke gå rigtig igennem, hvad for nogle sæsoner, der er bedst. Men der er rigtig mange sæsoner, jeg godt kan lide i det her. Jeg kan ikke lige huske det et stykke tid siden, jeg byttede rundt. Men der er en, hvor en skuespiller spiller meget med i Vareulve. Og hun er med i en gyser. Hvor en film om og sådan mange ting. Hvor hun ligger og er i koma. Og så drager hun Clark Kent i en drøm og hiver ham ned i vandet, tror jeg nok det var. Og sådan ting. Jeg tror ikke, det er den her. Sidste side. Ja. Og her har vi så diskene fra 1 til 4, 5 til 8, 9 til 12 og 13 til 15. Til 19. Og 20-22. Og det var det. Og så har jeg sæson. 5. sæson. Smallville.
i, nu skal jeg også sige, at det er region 2, eller region 4, det her. Så den kan spille med alle regioner i region 1, 2 og 3. Så det her, det er, det er free region, tror jeg, det er. Der kommer ikke nogen booklet, der kommer ikke nogen bog med til, fordi at der har de valgt at spare på papir, tror jeg nok det var, og så sætte det på bagsiden af coveret. Men jeg vil ikke, jeg vil ikke lige tage disken ud og vise det, men I kan se det her. Her er alle episoderne. Og her er disk fra 1 til 4 og 5 til 8. Og fra disk 9 til 12 til 13 og 15 også. Og episode 16 til 19 og 20-22. Hvor vi ser langt og længe. Jeg tror det er der hun første gang dukker op i Smallville. Og så har jeg sæson 6, som også alle sammen har købt i bytte, som I kan se, at jeg ikke fjernet det der. Fordi at den anden, jeg har med sæson 2, der jeg røg det af, så røg jeg også faktisk stoffet af coveret, så man kan se den hvid stor firkant. Så jeg har ladt det være, fordi... Ja. Og her foregår det lidt anderledes. Det foregår ligesom i mine andre serier, hvor det kommer ud i sådan nogle små her. Dem har jeg en del af. Så for eksempel i George Reeves Superman, det er også i på det baseret på den her måde. Så man kan også sige, at de har gjort det på samme måde, så for at spare på plastikket. Her har vi så fra... Det er jo ikke rigtigt... Her kan man også se episodeguidene. Jeg ved ikke hvorfor de har gjort det på den måde, men det er for at spare på plastik og på papir, og så har de gjort det på den her måde. Det er ligesom en booklet med CD indeni. På en måde. Og det sidder der ikke ordentligt fast. Og her har vi så fra disk 3 til episode 1 til 3 og 4 til 6. Så faktisk lidt anderledes forhold til de andre diske, for de andre diske, de var vist fra 1 til 4. Ja, 1 til 4 og så videre. De sparer lidt på det, kan jeg se. De gør. Men det var fint nok. Ja. Ej, de flyver sgu da af, dem her. De bliver sgu da riset af det. Og her har vi episode 7-10 og 11-14 også. Hvor vi også ser Jimmy Olsen. Han spiller også mange med i serier og film. Og så den sidste her har vi så... den her. Så. Og her har vi fra episode 15 til 18 og 19 til 20. Og det her, det begynder at være lidt kedeligt i sæsonerne og sådan ting, men når man straks man kommer til sæson 8, begynder det at gå lidt opad igen. Og det var faktisk en del meget, jeg troede ikke, jeg ville have gjort. Men jeg fik skaffet sæson 10 hjem, og nu mangler jeg faktisk 8 og 7 sæson. Eller faktisk 9 og 8. 7 har min veninde lånt. Så dem håber jeg snart, jeg måske snart får hjem, inden jeg når at komme så langt. For jeg ser dem faktisk i rækkefølge af producenten så på en måde. Jeg kunne sagtens se dem videre, men nu skal jeg i gang med at se Batman med Adam West.
som jeg faktisk har bestilt hjem i Blu-ray box og filmen. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her, hvad jeg fik hjem, og hvad jeg havde af Smallville. En fantastisk serie, så ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men tak fordi I så det. Hej hej!